Vores sidste åbningsdag i år var meget speciel. Ikke kun fordi det var afslutningen på en rigtig god sæson, men også fordi at en af vores gæster nåede en unik milepæl. Det er nemlig Preben. Han har besøgt Djurs Sommerland 110 gange i træk i denne sæson. Og det er faktisk alle de dage, hvor vi har haft åbent. Preben elsker rutsjebaner, og han har i år sat rekorder i både Piraten og Juvelen for at sidde længst tid i træk. Vi synes Preben er for sej, så derfor valgte vi at overraske. Nu står vi altså hernede foran Piraten, og vi er klar til at overraske Preben. Vi har fået lavet sådan et mega sejt diplom her, hvor der står årets gæst. Og så har vi samlet en lille kurv med en masse fede ting fra vores butikker. Så nu skal vi egentlig bare op og gemme os her i Piraten, hvor han som altid plejer at tage den første tur. Og når han så har kørt en omgang i Piraten, så hopper vi frem og overrasker ham med en flot gave. Så er vi kommet om bagved, om ved Piraten, og vi har fået Carlo og vores Halloween-spøgelse til at stå klar med kurven, og vi har samlet en hel velkomstkomité med flag over det hele, så vi er klar til at overraske Preben. Og planen er simpelthen, at Preben kommer ind i Piraten, så kører han en tur hele vejen rundt, og så stopper han herude i bremsen. Og når han stopper der, så hopper vi frem og overrasker ham. Jamen, så er Preben simpelthen sendt afsted med Piraten, og nu kommer han snart ind. Vi kan se, at han kører lige heromme bagved, så det bliver lidt spændende. Preben! Tillykke, Preben. Du er simpelthen årets gæst i Djurs Sommerland. Prøv lige at se her. Vi vil simpelthen hylde dig, fordi du har været her hver eneste dag herude. Så Carlo, han har en lille kurv til dig, og vi har et diplom og alt muligt. Så kan du få den rigtige her, Preben. Jo, tak. Værsgo. Hvordan føles det at have fuldført rekorden for at være her hver eneste dag i år? Dejligt. Er det fedt? Ja, det er meget fedt. Og hvad siger du til den lille overraskelse her? Er det noget, du kan bruge? Ja, der har mange gode ting. Men Preben, kan du ikke fortælle lidt om, hvad du egentlig har udrettet herude i år? Det er jo noget helt særligt. Ja, der har været gang i den i hvert fald. Jeg har jo været med i maratonen, og både i Juvelen og så her. Og kørt 170 nede i Juvelen og 177 her. Så. Og man kan sige, at det i sig selv er jo en kæmpe stor bedrift. Men noget andet er jo, at du har været her på hver eneste åbningsdag, vi har haft i år i Djurs Sommerland. Det er altså 110 dage på et år. Hvordan har det været? Det har været skønt. Jeg elsker den her park, simpelthen. Så. Hvad er det, du synes, der er så fedt ved Djurs Sommerland? Blandt andet, ja, som det første, og så forlystelserne, og den plads, der er, og alle hilser på hinanden, og der er altid rent. Der går altid nogen at fejre hele tiden. Der kan dårligt nå at tage et eller andet, så kommer der en med et fejreblad. Det er så skønt herude. Vi er jo mange, der er lidt nysgerrige på, hvad med næste år? Kommer du også der så? Det er helt sikkert. Er planen så også at være der alle åbningsdage næste år? Ja. Jeg har bare skoet familien om, at de ikke skal holde nogen som helst fester før efter kl. 14, for jeg skal nå herud først. Nej, men det er simpelthen fantastisk at høre, Preben. Og vi vil egentlig bare gerne på vegne af hele Djurs Sommerland sige tak, fordi du altid er herude og spreder god energi til alle os medarbejdere, og altid er glade og altid er god for en lille snak med os. Og det sætter vi mega meget pris på. Jeg siger også mange tak, og det var I to røven på mig, det må jeg ærligt sige. Tillykke med det. Jo, Tillykke med det. Det var simpelthen alt for den her video, hvor vi fik overrasket Preben. Og selvom det er sidste dag herude i år, så skal I så stadig følge med på vores YouTube-kanal, fordi der kommer masse fedt content ud her i off-season, hvor vi blandt andet skal følge opbygningen af den store nyhed, der kommer næste år, vores kæmpe store droptårn. Men husk at subscribe og like den her video. Vi ses!